Hej, jeg vil gerne lige starte med at vise mit webudviklingsprojekt, som jeg har lavet. Hvis I starter projektet her, så kommer den op, og den kommer op på localhost jo, på 8000. Og som I kan se her, så er startsiden, indekssiden her, den er sat op med noget JavaScript ved hjælp af Bootstrap, Twitter Bootstrap. Og det har gjort det nemt for mig at lave en pæn hjemmeside hurtigt. Man kan se menuen her, jeg har lavet noget CSS på. Og hvis vi går ind i Contact, så har den her, den tager højde for eksempel, ja, hvis vi prøver at sende en message, så kommer den her, the field is required, the field is required, og så Django gør det nemt at lave sådan en form her. Men hvis vi prøver for eksempel at lige se en cross-site scripting, hvor Django også har taget højde for det, så det ikke kan lade sig gøre, så prøver vi at sende her. Og se, normalt der skulle du komme en pop-up vindue op med cookien, men det gjorde der ikke, så den tager højde for det. Så går vi herover på Arduino siden her, og I kan se, at den bruger pretty URLs. Det vil sige, at der er ikke noget data op andet end den rene URL, som gør det nemt at huske. Men I kan se, at alt er offline her, og det er fordi, jeg ikke har startet min Node.js server, min WebSocket her. Så den kan jeg lige gå ind og starte. Fra terminalen. Jeg er inde på den, så vi starter her, Node.js webserver, og den lytter på port 1, så I kan se, den er connected nu, localhost, og den blev også grøn her, så er det godt. Så kan man klikke på dem her, og så kommer der noget data op, og det er også Twitter Bootstrap, jeg har lavet her, hvor man kan se beskrivelsen, og så er meningen så, at man kan se dataen for de Arduino'er, jeg skal sætte op her.